Det her indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Det er egentlig godt nok tænkt. Skytte kan komme til afslutning. Åh, oh, det står ud for Silkeborg. Glimrende afslutning af Sami Skytte. Løftet sit imod den her sæson. Ja, han kan gå ind og sparke både med højre og venstre. Her ligger den ind over, så skal den vel næsten være der, Rochester. Nej, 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 nej. Anden gang på træværket inden for 6 minutter, Silkeborg. Det er da helt vanvittige chancer, der bliver brændt. Jeg føler lidt, at vi får en god start. Og har to kæmpe chancer. Jeg har i hvert fald en stor chance, som jeg skal score på. Så det er den chance, vi har for ligesom at få point med her på pakken, så laver vi os over. Og jeg er jo over de der to på stolpen, ikke? Hvad, kan du sådan huske situationen der? Ja, vi får et gennembrud i højre side, hvor Jens så får lagt den ind. Og så kommer jeg ind og får afsluttet lidt. Jeg rammer den lidt skidt, men kan se, at den er på vej mod mål, men rammer så trekantsamfordning og røver ud. Så det er jo selvfølgelig nedtur. Følte I, at I godt kunne have ramt det her FCK-hold, der også perioder, hvor I egentlig fik sat nogle gode angreb? Ja, det synes vi godt, at vi kunne. Det havde vi snakket om, at der var nogle områder på banen, hvor vi godt kunne ramme dem. Og det får vi ikke helt udnyttet i lange perioder nok. Men de har overtaget for lang tid, så vi kommer til at forsvare meget, så det... Ja. Hvordan føles den der tremands bagkæde og den lidt ændring i formationen? Jamen, vi har jo trænet den og spillet den i hvad hedder det... i opstarten, så vi kender den jo fint, og vi følte, det var den, der var bedst chance for, at vi kunne ramme FCK på, så det er selvfølgelig ærgerligt, at vi ikke får udnyttet det, da vi havde muligheden i starten, så det er ærgerligt.